Hej Louise, må jeg lige forstyrre et øjeblik? Ja. Vil du ikke lige fortælle om, hvordan det er at være lærer på Lemvig Gymnasium? Jamen, det er jo fedt. Jeg er selv helt pjattet med fysisk aktivitet. Så elsker du vel også at vise eksempler på, hvordan man udfører ting korrekt? Ja, ja, præcis. Den helt perfekte armbøjning. Jeg bliver lige nødt til at vise det. Jeg er lige for strækket en muskel herom. Ja, så det er jo vigtigt, at man kommer helt ned. Ned, Mads. Og op igen. Ja, præcis. Op igen. Det er den perfekte armbøjning. Jamen Louise, er det ikke også fedt at kunne motivere eleverne til at dyrke sport? På den måde, der laver jeg også tit forløbsprøver efter hvert forløb. Og det gør jeg simpelthen for at motivere dem, fordi det er fedt. Ja. Og i dag! Der skal vi have forløbsprøve! Ja, godt, Asmus! Det er fedt, det der! Jeg har noget dumt. Tak for i dag! Ja. Jeg ignorerer nogen af jer kom for sent, hvis I ignorerer, jeg kom alt for sent. Jeg har lige brug for noget kaffe. Hun er der lyst til kaffe? Eller kage? Og så bliver det over, så skal vi tegne en lille figur. Og nu håber jeg, at jeg har plads på jeres papir, fordi der er også en nabocelle. Oh. Hvad? Vi skulle sgu lige aften, Kasper, ja. Ej, nu skal I arbejde seriøst, ikke? Nej, undskyld. Ja, undskyld. I sidste uge, eller? Hvad siger til, at vi går hen til bageren og henter noget kage, og så er det noget, jeg skal vildt slæve? Hov, min hund, Pelle! Ja, det er noget rigtig lækkert bare. Hold da kæft. En kronrød blåsommerfugl. Nej! Hov, what? Men, fuck jeg har første gearne. Ja, undskyld, jeg kommer 20 minutter for sent. I får egentlig også 20 minutter før fri, og I får også fri i næste uge. Jeg har nogle cykelvægter, der kommer hjem. Vidste I godt, jeg faktisk var fotograf? Hej Isa, jeg skal lige have, du drikker den her før næste time. Jeg har noget petroleum, og jeg har lidt sådan en her, og så et par af dem der. Det er et biologiforsøg. Du skal bare drikke det hele inden for 20 minutter. Okay? Jeg er nødt til at smutte igen på kontoret med resten.